You.
kilometer klar, så er det tyskerne på anden pladsen, og så har vi altså dansk indtil nu på tredje pladsen. Det her ser rigtig, rigtig godt ud. Kom så, Kim og René. Ja, nu sætter Kim og René den op. Vi ser, de trykker lidt mere igennem, og de trækker forbi tyskerne nu. Nu trækker danskerne forbi tyskerne indtil videre. Ligner det her lidt en dansk medalje. Kan Kim og René nu tage det her metal, som vi alle sammen håber rigtig, rigtig meget på? Det er ungarsk i spidsen. Spændende at se, om ungarerne kan holde den spids, som de har taget. De gik utrolig hårdt ud og havde næsten to bådlængder. Ungarerne, vi netop har i billedet her, altså verdensmestre for to år siden. Og så det altså godt ud for Kimmerne. Det ser utrolig godt ud, det her med danske briller. Mange spændende er væk. Vi har kun New Zealand, der kan tro danskerne nu. Det er kun New Zealand over på bane 1, som tror nu. Kom nu, Kimmerne, nu begynder den tyske båd at trække rigtig godt ind på ungarerne. Men også danskerne trækker fantastisk flot ind. Det ser rigtig godt ud, det der. Det her ser ud som om, det her godt kunne blive dansk medalje, men også New Zealand over på bane 1 er rigtig godt med. Ungarerne begynder at stå det, tyskerne